bliver aldrig til noget. Lav din lektier, Silas. Nej, jeg bliver til en rapper, Flak. Du bliver aldrig til en rapper. Så prøv at høre det her, Flak. Vi ruller på blok med 100 på hånd. Pas på derud, ellers rammer vi flok. Det er Kiko fra Europa, han er med på hånden. Giv os et bord, så rammer vi top. Hvis de bare vil fuck, så skal de stoppe. Ellers fucker vi dem op. Ja, vi fucker dem op, ja. De vil bare fuck, ja. We on the top, ja. De vil bare fuck, ja. Fucker dem alle sammen op, bror, men det her, det er farm. Så er det big bopper business, du er ikke på nogen damers wishlist. Men jeg kan love dig for, du bliver stukket ned, hvis du er witness. Hvor er det væk, der far fokobik, yeah. Ingen af dem, der kan forstå det. Der er cirkel, som der er cirkel line. Vi rammer helt op med lidt lean. Du ved den pebble favor. Ingen af dem, der kommer til, så see you later. Oh, oh, wow, wow. Du kan se os på det flow, du kan se os på det dance floor. Bitches snakker, oh, wow, wow. Han bitch og grinder, hun vil gerne se mig later. Har ikke brug for alle de haters, prøv mig snakker til mig. Snakker rundt i grupper, lytter ikke til nogen af dem. Fuck dem alle sammen, ender op i send for det centrum. Ja, vi ruller i centrum, ja, vi ruller Benz nu. Bare vent, de kommer til at elske vores intro.